dansk. Tom på dansk. Det er du. Mm. Pizza eller McDonald's? Pizza. Van Dijk eller Sergio Ramos? Van Dijk. Score et mål eller redde på stregen? Redde på linje. Glidende tackling eller interception? Glidetackling. Hygge eller fest? Hygge. Høger. Liverpool eller Tottenham? Tottenham. Lave mad eller gør rent? Lage mat. FIFA eller familie? Familie. Rihanna eller Taylor Swift? Taylor Swift. Tak. Jeg håber, det var 9. Var det ikke det? Jo.